her for mig. Hej. Nu videofilmer du. Yes. Hvor er du travlt? Jeg skal lige have trafikken og alene og... Ikke? Oh, the memories. Det er jo sådan nogle film, der også er fede, ikke? Når man går hjem på banen der. Det er den der. Og så går man bare sådan her. Bum. God gamle, du. Den er retro. Målflag i vinduerne som gardiner. Det er ligesom om trafikken døde lidt her, når der er spærret eller hvad? Jeg ved ikke, hvad der er, men jeg er snart ikke på hjemme. Vi er snart hjemme. Ja, heldigvis snart. Jeg skal godt nok, hvor jeg har fået noget. Ja, man skal ned og have sandalerne på, ikke? Og få lidt luft. Ja, du skal. Jeg har prøvet længe nu. Det var godt, jeg gjorde det. Det kan godt være, at min store tog er ved at dø nu. Men min tær, dem der var ved at dø, min sko har det bedre nu. Ja. Nå, men det er godt. Ja. Ja, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Og gang i den. Sidde og kigge på os andre. Ja. Som om vi var en flok dyr. Ja. Og virkelig så er det dem, der er dyrene. Ja, lige præcis. Eller i foden der, hvor efterstyret. Okay. Der kan jeg godt mærke, at det er en masse nu efter så mange kilometer. Hvad tror du, vi har gået? Det passer ikke meget godt. Jo, vi har gået rundt om banen, ikke? Ja, det er i hvert fald 5 km. Ja. Og så lidt til, ikke? Så lidt frem og tilbage, og så lidt en tur her og så til. En 8 kilometer i hvert fald, ikke? Det er alle sammen to på tværs. Og det der orange bånd, det er ikke elastik. Der er ikke en eneste elastik på. Hvorfor det der? Siger det bare. Nu gider jeg ikke gå derind. Nej. Ja, måske hjem. Skal ned og sidde en stol. Ja. Skal jeg en kop til kaffe? I skylden og en kop til kaffe. Altså, det første jeg gør, det er at trille en fælder bandit. Vi sidder også i grøftekanten og kigger på folk. Ja. Jeg tror også bare, jeg filmer helt gårdturen hjem, ikke? Så har man det. Det er fedt, der er også sådan nogle, du ved, kanalerklubber, ikke? Ja.
Det er med noget af en parasol, det der, Kjeld. Sidevogn og anhængertrækker det hele der. Det er vildt. Lærer. Ja, det er vildt. Det er sgu en gruppe kamper, det Det er her. jo ikke rigtig motorcykel, for den svinger jo ikke meget. Nej, det gør det nemlig ikke. Det er snyd. Og det ved at køre motorcykel, det er jo det der med at svinge. Jeg kunne også se, at vejen svingede på nogle afkørsler, så var du væk. Det er som om, det kan du ikke have lige. Og jo, det tager jeg bare stille og roligt, men det er fordi jeg har glæde på en af dem. til at betale igen. Så jeg har lavet mig fortælle, at man skal tage det stille og roligt på den der, fordi der er mange lastbiler, der taber lort. Danskere. Ja. Og olie Jeg har og... købt den med banen. Nej, jeg er glad for den. Respektløst, hva'? Det fik jeg også på video. Tak. Fed kværn. Jeg har det her. Løb! Jeg har det her. Jeg har det. Så vender den bare det ind.